Du er webshop-ejer, og du har selvfølgelig godt gang i Facebook. Jeg har taget tre gode råd med til dig i dag. Det handler om at give dig tre gode råd til, til nogle bedre opdateringer, du kan lave på din Facebook-side. Det er vigtigt, at du har variation, når du opdaterer på Facebook. Og variationen kan du finde i lige præcis de her tre typer. Jeg kalder dem engager, jeg kalder dem connectere, og jeg kalder dem sellers. Og nu skal jeg gennemgå dem for dig ganske kort. En engager, det er en type opdatering, hvor du satser mest på, at folk bliver engageret. Ikke på at sælge, og ikke på, at de lærer dig at kende, men satser på, at de sætter en fest i kommentarfeltet eller trykker like til det, du deler. Et festligt billede eller et simpelt spørgsmål er vejen frem her. Det næste, det er connectors. Connectors, det er der, hvor de lærer dig at kende. Det viser sig med den erfaring, vi nu har med Facebook, at dem, som formår at bringe personligheden med ind i Facebook-universet, de connecter bedre med deres brugere på Facebook og dermed også deres kunder, og så kan de sælge mere. En type af opdatering, som ligger i kategorien connectors, det er der, hvor du viser bag kulissen. Det er der, hvor du laver et portræt af dig selv. Hvis du gør det uden at sælge og uden at gå efter en masse likes og kommentarer, så connecter du med dit publikum. Den sidste, det er sellers. Det er dem, du godt kan lide. Det er dem, som rigtig mange webshop-ejere, de er lidt for forelskede i og laver lidt for mange af måske. Men de skal jo også til, hvis man skal skabe noget bundlinje, så dem skal du endelig blive ved med at lave. Det vigtige er bare, at du husker balancen og du husker variationen. Og det, som du godt må, det er at prøve at kombinere de ting. Efter min overbevisning, så sidder en opdatering lige i bullseye, hvis den kan lidt af det hele. Hvis du kan vise bag kulissen, at I er kommet frem til et nyt produkt, der skal på hylden, så laver du en connector, så folk connecter med det, du laver. Hvis du forud for det har spurgt, hvad folk synes skal på hylderne, så har du en gang engagement inde i den indbygget. Og hvis du samtidig linker til produktet, og man kan købe det, så har du alle tre, og så har du ramt bullseye. Tag dem og løb. Brug det så godt du kan, og du må gerne melde tilbage til Thomas Bigum, om det virker. Jeg er helt sikker på, at det nok kan gøre en forskel for dig.